Velkommen til Lars Jespersens togvideoer. Jeg skal ud og se det her tyske tog. Vi kører fra København kl. 8:22. Fra Københavns Hovedbanegård mod Hamburg og Bahnhof. Kræftet med cyklet i dag. Jeg skal tage min jakke på nu. Vi skal ud tygehjelmen her. Vi cykler nu. Sådan. Så er jeg klar. Første togspot. Det er godt til at spotte tog. Det er 8:46. Toget er på vej. Hamburg-toget. Og den er forsinket igen. Den til Hamburg. Og så er tog der, den er forsinket tog 55. Alle togene er forsinket. Så vi finder en ny togspot. Og cykler nu. Og togspot nummer 2. Nu er vi tæt på skinnerne. Skinnerne er lige derude, hvor togene kører. Jeg tror snart, der kommer et tog derude. Væk! Nu. Det er tredje togspot. Hvad er klokken? Den er 9:26. Og det er dejligt at være her. Det er skide godt. Fra Ringsted af. Hamburg-toget. Det der skal køre væk fra København. Så var det røde IC3-tog! Du var der ordentligt! Det eneste ene! Fuck os! Godstoget. Spot nummer 4, det er det bedste spot. Det er broen, hvor togene kører. Og det er en tysk EB'er. Ja, tude lige! Kommer der anden tog også, når han kommer.
fedt. Så kommer en palme, og den har meget fart på. Wow! Jeg sagde det jo. Den kører godt nok stærkt, og jeg tog dig på på. Det er en salvis. Og for i dag, det har været fedt at være afsted.